Et andet af mine færdige værker her fra udstillingen, som er drops, og det her det er faktisk drop 1, har jeg kaldt den. Og det er jo sådan et meget tydeligt eksempel på de værker, hvor jeg ligesom stabler en masse glasplader sammen, og jeg binder dem sammen ved hjælp af nogle tråde, som får lov til at trække sig gennem glasset. Så det der sker, det er faktisk, at det her det har været en bunke glas på cirka den her højde, og så har jeg bundet trådene omkring, og det er faktisk, som vi ser dem her nu, men der er sket det, at trådene er jo bare blevet, jeg har hængt dem i et samlet punkt her, og de har jo gået ud af sådan her, rundt omkring bunken af glas, hvor der har stukket forskellige ender ud. Der sker så det under opvarmningen, at glasset det er rimelig tungt og trækker ned i trådene, så vi får den her spids, som bliver så og trækker igennem glasset, og det trækker så ned og danner her en fod. Jeg har andre værker, hvor jeg ikke danner foden, men hvor det er meningen, at værket skal hænge op i det her punkt, hvor det hænger ud fra væggen.